Halløj, mit navn er Jesper. Jeg er 21 år gammel. Jeg arbejder hos Alexandersen Ølund, og jeg er lærer. Jeg er lærer som godschauffør, og nu vil jeg gerne vise jer min arbejdsplads. Så velkommen til min arbejdsplads. Om morgenen, der møder jeg ind ved port 33. Og som I kan høre her i baggrunden, så er der en del af baggrundsstøj. Det er fordi, at lige nu der er vi i gang med at gøre klar til, at vi kan fylde i bilerne. Men om morgenen, når vi møder ind, så herovre på de hylder her, der har vi vores tur, som fortæller os, hvor skal vi hen i dag. Her hos Alexandersen, der specialiserer vi os i at transportere blomster. Lige nu er jeg i gang med at fylde den her bil, og det er med tropiske planter. De skal videre til en anden kunde, og derfor så kører vi ind til vores intransafdeling. Der læser vi om med andre chauffører og kommer videre, så vi læser en hel bil op til et sted, i stedet for at det er en blandet bil. Og så kører vi ud til den kunde og læser af, og sådan starter vi forfra. Den måde, vi bliver oplært her i firmaet, det er, at vi bliver sendt ud med en anden chauffør. Chaufføren fortæller og forklarer og viser, hvad det er, vi skal gøre, og hvad skal vi være opmærksom på, når vi kommer til en gartner, eller hvilket som helst andet sted. Jeg fik mere og mere ansvar, og til sidst så sagde han bare, nu kan jeg lige så godt køre selv, fordi nu kan jeg sagtens finde ud af det. Det, der gør Alexandersen Ølund til det bedste sted at arbejde, det er, at du har frihed under ansvar. Kan du opføre det ordentligt, så har du det også mega lækkert. Det gør bare, at det er et dejligt sted at være, og du bliver hørt. Du er på lige med andre chauffører. Og det gør bare, at firmaet er en stor familie. Nu sidder jeg i lastbilen og er klar til at køre. Nu skal jeg ud til næste kunde, og så fortsætter min dag sådan her. Så jeg håber, vi ses.